turneringen på Brabrand Sø. Her bliver der i dag afholdt DM i kajakpolo. Og Thomas Sønnigsen, du står jo der og ser rigtig frisk ud. Hvor langt er I kommet derop på søen? Jamen altså, vi har simpelthen fået afviklet finalen imellem Silkeborg, som jo var favoritter, og så Holte. Og jeg står her sammen med Holtes holdkaptajn, Peter. Og Peter, altså, lad os lige se nogle billeder fra finalen. I var jo altså bedst. Ja, vi spillede efter vores taktik og holdt det hele vejen igennem. Og jeg vil sige, vi er meget, meget, meget tilfredse med den sejr, vi hævde hjem. Så det var rigtig godt. Rigtig godt. Men altså, I var jo altså underdogs, men i kampen nu I også ligesom Silkeborg kom til fadet, og det var ligesom dem, der havde teten et langt stykke hen i kampen. Ja, man kan sige, det var først helt i slutningen, at vi kom foran, sådan for alvor. Men jeg vil sige, kom til fadet. Vi kæmpede og prøvede at holde vores forsvar så godt som muligt, og mandede op på de rigtige mænd, dem der er rigtig farlige til at skyde, og det må man sige, det lykkes. Altså, havde du fuldstændig læst den der taktik? Fuldstændig? Man skal, det kan man jo aldrig sige, at man har 100%. Men vi kender spillerne sådan rimelig godt, og ved nogenlunde, hvordan vi skal spille. Men igen, altså, de er et hold med mange farlige skytter og rigtig mange farlige spillere, så det er en svær opgave. Hvis I hører, til allersidst, Marco, så var det jo sådan, at I får altså en kontra, og det er dig, der bliver sendt afsted som en raket. Altså, hvad skete der der? Jamen altså, der kommer en fri bold, og jeg ved, at jeg er hurtig i båden. Så jeg tror bare for det, og der kan se, at bolden ligger foran mig, og min modstander ligger en bådlængde bag ved mig, så er det jo bare at score. Så ja, i det øjeblik, jeg skyder, så er jeg jo godt klar over, at det muligvis er kampens sidste mål. Så. Og det var det, og dermed er Holte, Team Pactic, danske mestre i kajakpolo.